mit alter ego af en svensker. En utrolig grim svensker. Udstående øjne og alt for stramme læderbukser. Guitarguden Svend Axelsson. Svend har haft en utrolig hård barndom. Han fik test i skolen af både lærere og elever, fordi han var så grim. Men Svend tog en tavs og ensom hævn. Alle nætterne på det lille teenageværelse blev brugt på et kæle for hans guitar, som han døbte Desdemona Destiny. Og nu når han kravler på scenen, kan folk ikke lade være at grine af ham, fnise af ham af den der fedtede lille hobbit. De peger fingre af ham. De er forundret over, at man kan være så grim. Men Svend kravler op på højtaleren, ser ud over menneskehavet, der koger foran ham. Og der løfter vinden hans tynde fehår. Han lader fingrene glide hen over strengen. Og der får pippen en anden lyd. Jimi Hendrix, her er din sande, retmæssige aftager. Gitaren skriger, og lyden får publikums drømme til at live op. Det er som om, at de ryster søvnen af sig, de går ud mod den opstigende sol. Det er som om Svend har sat mikrofon til publikums sjæle, for de kan høre alle deres følelser åbne sig op og folde sig ud som en glitrende ocean. I guitarens skrig, der bliver tilværelsen genfødt som mulighedernes fabel. Publikum, de ser forbi det grimme, de ser det smukke, det overjordiske. De tilbeder Svend. Han er deres eneste levende gud, og de er ligeglade med, om han giver dem tinnitus. Bagefter står groupieren i kø omkring Svend. Han kan vælge og vrage, som han vil blandt de unge damer. Han tager tre af dem med på hotelværelset, der fortsætter festen med sprut og piller og lange, tunge kys. Svend ved, han er rock'n'roll, så han drikker til, han falder om. Men pigerne, de lader ikke chancen gå fra, så de går ombord i hinanden i et blødt, fnissende, feminint, nysgerrigt landskab af erotik. Næste morgen er pigerne væk. Men Desdemona Destiny står stadigvæk i hjørnet. Turbussen kører videre, og Svend han brækker sig i sine slangeskindstøvler. Næste aften, der bestiger Svend igen tronen på scenen, kravler op på højtaleren, ser ud over et nyt menneskehav, der koger foran ham. De griner af ham, denne mærkelige, besynderlige lille dværg. Han ligner under heldig blanding mellem en dværgpapegøje og en skaldet muldvarp. Men Svend han suger øjeblikket til sig, inden han slår den første tone an og genskaber verden. Sådan er det med mit alter ego, guitarguden Svend Axelsson, rock and roll.